Ja, så har vi test nummer 18, der siger, at der skal være en archer i feltet 2,0. Så hvis vi går over til koden her, hvis den er opført ordentligt, så skal vi lige have testet det med public void there should be an archer at 2,0. Og så skal vi selvfølgelig have en assert. Assert equals the unit at 2,0 should be an archer. Og til at sammenligne, der skal vi selvfølgelig bruge game contents. Archer. Og så skal vi selvfølgelig have fat i uniten på tile 2,0. Og det gør vi ved at gå ind i game.getUnitAdd, men en metode vi har implementeret tidligere. Og den skal selvfølgelig have en position at hente fra, så tager position 2,0. Og det er jo så vores assertion. Så vi skal selvfølgelig have get type string, fordi ellers så er det jo kun uniten vi får fat i, og ikke hvad for en type det er. Og vi kører vores test her. Har vi fejl? Prøv igen. Men der er detalje. Nej, der er en fejl. Ja, så det betyder jo så, at uniten på 2,0 skulle være en archer, men den returnerer 0. Så hvis vi går ind i game implementation, så kan vi se, at vores unit her på 2,0, den har en player. Og det er jo sådan også fint nok, så vi går over i den standard unit, som jo er det, den tager ind i mappet. Så behøver vi ikke putte den ind lige nu, fordi vi kører begge til to make it. Så derfor så kan vi bare nøjes med lige nu at sige get type string. Den skal bare returnere game constants.archer. Bum. Så nu skulle den gerne returnere en archer til sammenligning med archeren. Så hvis vi kører den, så bliver den grøn. Så det er fint nok. Så kan vi lige refaktorisere lidt og sige, det kan være lidt mere overskueligt det her. Så vi laver en unit, som kører vi lige den her i stedet for overskuelighedens skyld. Og så kan vi så det gør koden lidt mere forklaret. Og så har vi nummer 19 her, at rød har en settler ved 4,3. Så vi kører en test mere. Test void red on settler at 4,3. Og igen, så er vi nødt til at have to assertions her. Det ene det er, at den der ejer uniten på 4,3 er rød, og at uniten på 4,3 er en settler. Så vi starter med den første. Assert equals unit at 4,3 should be owned by that. Og til sammenligning, der skal vi så have player.add. Og så skal vi have fat i game
game.get unit at new position 43 dot get owner. Bum. Så har vi vores assertion. Den kører vi. Den er så ikke helt rigtig. Fordi at lige nu, der returnerer den 0. Vi går herover og kigger. Så er det jo ikke så mærkeligt, fordi at vi overhovedet ikke har nogen unit på 4.3. Så vi tilføjer en unit til map. Der putter vi new position 3. Og den skal have en value, der hedder new standard unit. Der skal være ejet af player. Og så for ordens skyld, smider lige en comment. Så. Unit 3. Så den kører vi, og kører vi det her. Det er fint nok. Ingen problemer. Så nu skal vi så samtidig sikre os, at uniten er en settler. Så unit at unit 3 should be a settler. Så vi sammenligner med game content.settler, og så siger vi game.get, vi skal have uniten igen ved position 4, 2, 4, 3, og så er det get type string. Bum. Det var den næste, jeg sagde til den. Vi kørte, og der var en fejl. Og fejlen går ud på, at vi forventer settler, men vi får arch. Så det er jo ikke så mærkeligt, fordi at uanset hvad vi kalder, hvad for en unit vi kalder på, så returnerer den arch. Så i stedet for, når vi implementerer en unit, så i stedet for kun at fortælle, hvem der er i uniten, så er vi også nødt til at fortælle, hvad for en type unit det er. Så vi tilføjer her player.vet. Efter den, så har vi game constants.settler. Fordi så fortæller vi en settler, der er settler. Der brokker den selvfølgelig lidt, fordi at constructoren den kun tager imod et parameter. Så tilføjer vi et parameter mere. Så derfor så har vi tænkt os at gøre constructoren dynamisk. Ændre constructoren, så den tager nogle flere, så den derimod kan tage imod flere figurer. Så en ny string, som vi kalder type, den kan kunne lagres inde i en variabel, som vi opretter her. Type. Så smider vi den ind i type. Og så kan vi på den måde sørge for, at den returnerer den rigtige type hver gang. Så hvis vi returnerer unit type, så burde den virke. Men så er der selvfølgelig det problem, at vores arch her,
Den, jeg ved ikke hvad den er, så der tilpasser vi også lige den. Og vi ved at det er en archer, så content.archer. Der er selvfølgelig et fejl her. Det skal være her. Og det her, det er så opdatering af kommentarerne, så det passer ind. Så nu burde vi ikke få nogen fejl, fordi den tager højde for begge dele. Så lige refraktorisere her. For lige at gøre koden lidt mere overskuelig, så tager vi en unit her. Vi laver en ny unit. Settler. Game.get unit add. New position 3. Og så kan vi ligesom gøre det her kode lidt mere overskueligt. Gør den i, og det gør skyld, ingen problemer. Så, vi starter med test nummer 29, som siger, at en city, den har 0 production treasury, når den bliver skabt. Så vi skal over i vores kode her. Så inde i vores test-perspektiv, så skal vi jo have en ny test. Og vi starter med at teste til et andet test. Og laver en metode, der hedder city should have 0 production treasury when created. Bum. Og så starter vi selvfølgelig med en assert, og vi asserter at equals når byen bliver lavet. Vi starter med rød, når rød by city bliver lavet, så skal jeg får igen her. Den production should. Og vi skal selvfølgelig sammenligne med 0. Og så skal vi jo have fat i den pågældende cities treasury. Og i det her tilfælde, der er det rød city, og rød city har position 1,1. Så vi går ind og henter game.getCityAdd. Og det gør vi i position 1,1. Og til det, der skal vi have en getTreasury metode. For eksempel at finde ud af, hvad vores treasury er. Som der er lige nu, det var ikke der, den skulle være. Den skal selvfølgelig ikke være på position, den skal være på getCityAdd. Og getCityAdd har jo ikke nogen metode getTreasury i sig, det er en del af interfacet. Men eftersom vi ikke har lyst til at gå ind og rode i interfacet, cities interface, så har vi i stedet tænkt os at typecast det her. Så i stedet for at have getTreasury her, i stedet for at oprette getCityAdd inde i asserten, så laver vi en ny city, en standard city, getCity, som er game.getCityAdd new
Session. Hvorfor fejler den? Nej. Ja, så er det fordi, at den fejler jo selvfølgelig, fordi at den prøver at lede ind i City interface, men vi har lavet en standard City, så derfor typecast det vi den. Så på den måde, så kan vi nu sige, at så behøver vi ikke gå ind i rode i interface, så kan vi blot kalde det City, der get TSY, og så kan vi lave en metode inde i standard City, der hedder get TSY. Men vi har lige pt. Har vi ikke nogen TSY variabel, så det laver vi heroppe, og det kan selvfølgelig være private. Int TSY. Og så skal vi selvfølgelig have, når den bliver oprettet, så skal når byen bliver oprettet, så skal TSY være 0. Og så skal get TSY selvfølgelig returnere TSY. Bum. Og bum. Og vi har selvfølgelig en fejl her, fordi vi mangler en parentes. Og så kører vi den. Og det virker. Så kan vi selvfølgelig også lave den for blå by. Så vi lige kopiere den her. Blå by har position 4 i Blue City. Og det skal lige være Blue City is created. Og Blue City. Bum. Og den viser grønt, så det skulle gerne virke. Tada!